fortæller en historie. En, der fandt sted for længe siden. Da Ask Yggdrasil, livets træ, havde sine rødder i verdens midte. I Asgård. Vikingegudernes rige. Her boede den enøjede Odin, gudernes konge. Og den mægtige Thor, Thor den guden. Fra deres gårde og borge i Asgård samledes guderne her i Valhalla. Den største og prægtigste af alle borge, og modtog her den tilbedelse og hyldest fra menneskene, som giver guder styrke og liv. Fra Valhalla skuede Odin ud over de 3 riger, og herfra sendte han sine ravne ud for at indhente nyt fra fjerne lande. Efter Udgård, hjemsted for de trolske væsner, man kaldte jætter. Herre over mørke og kaos. Efter Udgård lå Midgård, menneskenes land. Hjemsted for de stolte vikinger og flittige bønder. Og fra tid til anden drog guderne til Midgård for at gæste de mennesker, der tilbad dem.